System check. Hvad sidder vi i? Vi sidder i den nye Kia Stinger GT. Det er koreanernes svar på en tysk sports sedan. Normalt så laver Kia biler til bedstemødre og skoleelever, som den er her. Men vi er på Jyllandsringen af en anden grund. Det der, det er den nye Kia Stinger. 370 heste. Og den glæder mig til at prøve. Allerede så savner jeg en ting, og det er lyden. Det er jo en V6'er med turbo. Men jeg synes sgu ikke rigtig, der er. Ikke fordi det er den mest inspirerende lyd i verden. Så der kan Jaguar i hvert fald lige vise dem, hvordan man kan lave noget, der lyder bedre. Jyllandsring bliver bare mega fedtet, når der er robot. Der kom lidt baghand der. Kia Stinger GT er sådan set firehjulstrukket, men den har et system, så den fordeler de fleste af kræfterne bagpå, som gør, at du godt kan få den til at lave et par små baghjulsudskridninger. Bremserne virker, som om de er ved at være lidt matte, men den har også fået tæsk i 2 dage træk af hele den danske journaliststand. Har du rigtig fint, præcis styretøj. Meget bedre, end man har været vant til for en koreaner. Det er altså ikke hver dag, man kører en tur i en Kia og får det sådan her. Altså, du ved, svedige armhuler og fugtige fingre. Det er altså nye toner fra koreanerne. Og den her Stinger her, den er sgu sjov. Tyskerne, de kan godt begynde at kigge sig i bagspejlet, fordi der er en ny knægt i byen, og han er koreaner.